Hej og velkommen til Luksusfælden. Mit navn er Daniel fra Dagens Pengetips. Og mit navn er Kasper fra Økonomichefen. Vi har fundet nogle rigtig sjove klip i dag fra programmet Luksusfælden, som vi har tænkt os at se for første gang. Men Kasper, hvor mange af de her penge, mine surt opsparede penge, skal vi egentlig lægge foran dit champagneforbrug? Mit champagneforbrug? Ja. Det er let nok. Ja, altså. Nej. Det er bare sådan en her. Altså 200 kroner om måneden. Mm. Er du sikker? Sådan. 2200 for champagne. Jamen, det ved jeg da godt. Det er da nok i virkeligheden altså, det her. Det er det her. Kasper, du ender i Luksusfælden. Ej, det gør jeg altså. Håber ikke, at vi ser dig i klippene her. Heller ikke. Nu skal vi ikke bare se dem, og så kan det være, at dukke op. Ja, det håber jeg da ikke. Men du har jo, det er jo ikke det første fjernsynsprogram, du er med i, jo. Det er rigtig nok. Lad os prøve at se. Forresten, hvis du ser det her på Økonomichefen, så kan du se anden del af videoen over på Daniels Pengetips her på YouTube. Og hvis du ser den her video på Daniels Pengetips, så skynd dig at hoppe over og se første del af de her reaktioner på Økonomichefen. Link herunder i videobeskrivelsen. Hvor mange afsnit i Luksusfælden vil du sige, du har set? Jeg har set dem alle sammen. Er der ikke virkelig mange? Der er virkelig mange, men jeg tror kun, der ligger fra sæson 13 op til sæson 21 nu, sådan online. Okay. Så de første 13 sæsoner, dem må jeg have bare i hukommelsen. Jeg tror, dem vi skal se nu, dem tror jeg er lidt ældre. Er vi klar? Ja. Lad os køre. Så siger vi 11.000. Ja. Der er et par computere dernede. Vi har hver vores. Ved du, hvor meget der er samlet for? Nej. 55.600. Anja og Morten fra Aalborg har haft gang i den helt store forbrugsfest, mens gælden har været forsømt. Hvis man træder forkert nu, ja, i den alder der, så er der konsekvenser resten af livet. Du køber en overflade for penge, du ikke har. Mm. Og der er en grund til det. Der er altid en grund til sådan noget. Jeg tror ikke, der er særlig mange, der ved, hvor svært det er sådan en situation, hvor man ikke har noget arbejde. Jeg har haft det i lang tid. Jeg kan ikke bruge noget mere. Jeg vil sige, jeg har brugt flere penge på elektronik, end de har. 55.000. Men det er måske også lidt sådan det, jeg beskæftiger mig med. Jeg vil også sige, at man kan jo muligvis godt stadigvæk bruges til noget, selvom man har lavet en fejl. Altså, jeg synes måske, han overdriver lidt. Altså, det er som om, han føler helt, han har mistet alt værdi som menneske, ham fyren her. Men er det ny endnu? Hos Anne i Albertslund skal der drastiske midler til. Ej, det skal jeg. Er den sort? Nej, de andre her. Ej, dem har jeg bare så længe vil have. Ej, jeg er nødt til at have. Hvad koster? 500. Nej. Den skal vi have, og så skal jeg have den her. En definition på en shopaholic. Det er sådan en typisk kvinde. Kvinder, som køber på impuls, og som tit køber for meget mere, end de har til rådighed. Det, der farver over mig, det er, at dine børn ikke får varm mad, når de gerne vil have varm mad. Men der er penge til, at du kan få massage. Okay, så klipper de lige til. Okay. Så hun prioriterer simpelthen massage over mad til sine børn. Eller i hvert fald temperaturen af mad. Jeg ved ikke om det er bare mad eller varm mad. Og selvfølgelig boligindkøb. Ude her i IKEA eller hvor det er. Den skal man have, og den skal man have, og den skal man have. Jeg synes, det er meget sjovt, at de lægger sådan noget klovnemusik ind over indkøbet. Altså, det er jo sådan cirkusmusik, ikke? Minder lidt om min TV2 Lobby. Der er sådan... Har de også gjort det der? Sådan meget dramatisk, meget dramatisk musik. Ja. Ja. Men i hvert fald, hvis man sådan skal give sådan et godt råd, eller sådan en sparetips i forhold til at indkøbe, hvert fald noget, jeg sådan selv gør, det er sådan, altså lave en plan, eller sådan vide, hvad man gerne... Sådan, inden man går ind i et eller andet sted og handler, sådan, så ved man, hvad man gerne skal komme ud med. Ja. Så man ikke bare ender med alle de her pyntepuder og sådan noget, som man jo kan blive fristet af. Det ved vi alle sammen. De flyver bare ned i køen. Hvis der er en pæn pude, altså, jeg kan jo næsten ikke holde mig tilbage. Kim, meget travlt. Du skal kontakte jeres kreditorer. Ja. God dag, det er Kim. God dag, det er Kim. God dag, du taler med Kim. Og i Herning er familiekollektivet med far Henning, sønnen Martin og kæresten Shani i katastrofetilstand. Altså, det er simpelthen et spørgsmål om tid, inden at Realkreditinstituttet sender det til en kasse, og så går det simpelthen til tanken. Jeg vil ikke stå her med mine børn, når de kommer og siger, at jeg har 14 dage til at flytte. Det er det mest alvorlige, jeg tror, vi har været med til. Altså, jeg synes sgu... Altså, jeg fandme ondt af dem.
Men det er ikke kun økonomien, der ligger i ruiner. Stemningen er meget trykket. Mig og Henning, vi snakker ikke sammen, så man tænker lige nu. Jeg beder om bare et øjeblik. Det er faktisk en ting i forhold til økonomi, som går meget igen i luksusfælden. Mm. Det er det her med, at når økonomien er dårlig, så bliver parforholdene også tit rigtig dårlige. Mm. Og der er nogle gange, hvor de slår op og sådan noget i programmerne. Ja. Så jeg tænker, at også bare i forhold til, til life tips og økonomitips, så en anden fordel ved at få styr på sin økonomi, det er faktisk, at det er meget nemmere at leve sammen med andre mennesker. Ja, helt sikkert. Og det er jo faktisk så derfor, det jeg prøver sådan at sige meget på min kanal, det her med, at det er godt nok Daniels pengetips, men det er også bare fordi pengene, det er jo i sidste ende bare er sådan en rigtig stor ting, eller stor nøgle til at få det her sådan gode, det rige liv. Og det, altså, det påvirker ham styr på økonomien, så vil det også påvirke positivt på andre ting, og om man ikke styr på økonomien, så påvirker det også negativt på andre ting i livet. Ja, så det spænder virkelig. Det handler ikke bare om fadet og computer og sådan noget, det handler faktisk om andre større ting. Ja, og der er så mange trælse diskussioner, man kan undgå, hvis der ligesom er enighed omkring, hvad det er for en slags liv, man gerne vil leve sammen. Ja, ja. Præcis. Jeg kan bare lægge din hånd ud til Jenny sådan. Jeg er ikke sikker på, hun tager den, men vil du være så gør det alligevel? Det vil jeg da. Ja, det passer jeg fint. Det kan vi jo lige. Luksusfælden, en ny sæson. Hjælpen er på vej. Okay. Altså, det er sådan en sæson-trailer. Ej, det må være sæson-traileren, ja. Jeg tror, de andre de er mere sådan fokuseret. Ja. Det skiftede også mange, der var mange personer. Ja, det var faktisk meget hurtigt. Tre personer på 2 minutter. Okay, men jeg tror, den næste, det er den samme person i flere minutter. Okay. Det kan være, vi kan hjælpe ham så. Ja. Lad os se. Jeg kan se, at du har lånt i omegnen af 10.000 kroner igennem de sidste 5 måneder. Ja. Af dine datter. Ja. Det er rigtigt. Og de penge, de er blevet brugt til at rejse på ferie. Ja. Så måske det sker. Laver ham på. Nå, Johnny, jeg synes det her med ske, det synes jeg er nemt at sige. Ja. Hvis man låner penge af sine børn, så er det fordi, man er ved at dø af sol. Ja, det husk, at hans sket er sket. Det er møntet på, at han har lånt penge af sine børn. Det ved man, at han ikke har gjort én gang. Nej. Det er sådan noget, og det er jo ikke sket er sket. Det er noget, man skal aktivt spørge børnene om de penge. Det er jo ikke sådan noget, der var et uheld. Nej, så til at rejse på ferie. Ja. Okay, jeg tror, han bliver meget god, den her. Ja, han er god, ham der. Lad os se, hvorfor har han haft behov for at holde penge, mon. Så jeg også fået at vide af banken, at du ikke har mulighed for at trække penge ud af Victorias konto længere. Det er noget, Victoria selv har gjort. Nej, det er noget, hun selv har gjort. Det vidste jeg ikke. Hvorfor tror du, hun har gjort det? Ja, fordi hun ikke vil miste sine penge. Nej. John, hvordan, når det er, at du har været nødt til at låne penge af Victoria, hvordan har du så kunne tro, at der var penge til sådan en bedste skole? Det ved jeg sgu ikke. Dig og mig, vi skal hjem til Victoria nu og fortælle hende, at du ikke har penge. Hej Victoria. Jeg har brugt dine penge på rejse, så nu kan du ikke komme efter skole. Ja, det er også bare, altså her påvirker det jo virkelig livet for datteren her. Ja. Farens økonomi. Jamen også, jeg troede rent faktisk, nu har jeg ikke forstået, hvor lille hun var. Jeg troede faktisk, hun var lidt ældre, at han så havde spurgt hende om penge. Mm. Men han har bare trukket penge fra hendes konto. Ja, og så muligvis. Fordi de snakker om, det var blevet lukket eller sådan et eller andet. Ja, hun havde lukket hun, for ikke, at han skulle tage hendes penge. Næste klip, Shame. Det er sjovt, hvis hun er over 30. Ja, det er sikkert. Og det skal vi både fordi, at du bliver nødt til at fortælle hende, hvad sandheden er, men også fordi, jeg gerne vil hjælpe dig med at fortælle hende det. Ja. Så lad os gøre det. Hvordan har du det? Jeg har det fint. Har du? Nej. En fed jakke. Men du har også lidt prøvet at se, hvad for noget bil kører i, hvad for noget tøj har han på. Og du gider ikke være med mere? Nej. Hvorfor gør du ikke det? Hvorfor? Vil du ikke gerne have, at der kommer styr på det der gæld? Nej. Nej? Nej. Var det ikke derfor, at du er først... Jamen, det skal gå over, Victoria. Der.
jeg ved, okay, hun skal til at sige, det er gået ud over Victoria. Det er selvfølgelig en virkelig svær situation for ham. Ja, men det er jo classic denial. Ja, præcis. Ikke? Det der benægt, ja. Altså hvor han melder sig ud af det program, der selvfølgelig handler dem reality og sådan noget, men som forsøger at hjælpe ham, fordi det ikke skal gå ud over Victoria, men det er jo allerede gået ud over hende. Ja. Altså han er jo, man kan ikke bare sige, skete det skete, man er nødt til ligesom at finde ud af, hvordan. Ja, også hvis vi husker den scene, der lige har været, så det han blev bedt om, det var jo at konfrontere hende med hans fejl. Ja. Og det han jo så selvfølgelig gør, det at han, det er rigtig hårdt at gøre, og så synes han, det er nemmere at bare sige, nej, det, nej, så er der ikke noget problem. Ja. Så jeg er faktisk ligeglad. Han siger jo, ja, jeg er ligeglad, ja. Hvor det er han jo slet ikke. Men spørgsmålet er bare, hvad han bliver nødt til at konfrontere hende. Altså hun skal på efterskole, hvis de ikke har pengene til det. Det er det. Ja. Ja, så han slipper nok ikke for det alligevel. Lad os se, hvad han har at sige. Det kan jeg godt forstå. Ja, det kommer det ikke til. Det kommer det ikke til. Så skal de bare ikke have deres penge. Kviklo. Det er ligeglad. Nej, kold. For dem, du har lånt penge, de kan rende og hoppe. For det vigtigste, det er det, du kan gøre for Victoria. Men det handler kun om dig selv. Altså, det er jo dig, der har lånt de penge. Det er jo dig, der har gjort noget forkert. Altså, så har det jo også konsekvenser. Ja. Skal vi ikke tage hjem og snakke med Victoria om det? Det skal vi. Hvad skal vi så? Arsene. Jeg vil rigtig gerne hjælpe dig, John. Slutter jeg så bare der? Jeg synes, det er ærgerligt. Okay, det tror jeg aldrig, jeg har set så, ske. Altså, nu er det selvfølgelig bare et kort. Vi ved ikke rigtig, hvad, om der ligesom har været en fuld episode med ham, eller vi ser det hele. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Men stadigvæk. Jeg tænker bare, jeg tror aldrig, jeg har set nogen, der stopper det on cam. Nej. Så der er altid et eller andet med, at dagen efter, så ringer de og siger, ja. Jeg skal ikke være med ham. Og det er også, hvis man tænker lidt, altså hvorfor har han så givet lov til, at det her måtte komme med? Ja. Det gør han måske på forhånd. Det gør de allerede ja, det gør de på forhånd. Så de siger ja til, at alt, der bliver filmet ja. På programmet, må ja. Bruges. Ja, okay. Men det, altså, det kan virkelig ramme hårdt, det her med økonomien. Ja. Og han har tydeligvis ikke formentlig selvfølgelig særlig god styr på sin økonomi, eller hvad det vil sige at låne penge, eller at, hvad det ligesom kan for eksempel løbe op i, hvad man skal tilbagebetale. Nej, præcis. Og det er også, man kan sige, at nu han får indgået en virkelig dårlig deal, fordi normalt så kan man sige, at programmet lidt, sådan lidt roughly sagt, er, at man udstiller lidt sig selv og sine dårlige beslutninger til gengæld for, at man så får noget hjælp, ja. Og så hjælper det måske også nogle andre. Ja. Men ham her, han udstiller sine dårlige beslutninger og melder sig så ud og får ingen hjælp. Og får ingen hjælp. Så det er sådan, ja. Han får virkelig kun det værste, ja. Og så får han ingenting igen. Så vi må jo håbe, at det er gået bedre for Johnny, og ellers hvis Johnny ser med, eller dem, der kender Johnny, så er de jo, altså ja. Så er vi jo klar. Det er vi jo klar. Også selvom det her program måske er 20 år gammelt, ja. Så det er aldrig for sent. Nej. Og få vendt om og ned, eller få vendt om på en økonomi, der er på vej i den forkerte retning. Ja. 100. Okay. Der er jo lidt mere kød på. Ja. Lad os håbe, der er nogen, der sådan bliver i programmet. Han var virkelig meget sådan det med, ja, jeg er ligeglad med alle andre end mig selv. Ja, ja. Det skal bare ikke gå ud over, eller det er så hans datter, ikke? Ja, præcis. Det er jo hans nærmeste. Ja, men jeg tror, du er helt ret i, det er bare den der sådan fornix. Altså, ja. han kan ikke se sig selv i øjnene for de fejl, han har gjort. Mm. Too bad. Ja. Cool. Det var luksusfælden. Det var luksusfælden. Fede moments. Ja. Ind imellem. Også nogle sørgelige. Ja. Jeg kan altså godt se, at det her, det duer altså ikke. Der må du godt få igen. Ja, der må du godt få igen. Det her, jeg skal bare ikke med i luksusfælden. Så du har faktisk lært noget? Det føler jeg, det her det var for meget for mig. Altså, jeg ved godt, jeg har set programmet før, men det at se det sammen med dig, har givet mig et helt nyt perspektiv på de her ting. Mm. Hvordan tænker du, jeg kan undgå at komme med i det? Altså, du har allerede taget et godt første trin på vejen og sparer 27.000 kroner, eller hvor meget det nu er på dyr champagne om måneden. Men ellers så... Jeg er stolt af mig selv. Jeg har jo set, du har jo faktisk lavet en del video omkring økonomi ja. På din YouTube-kanal. Jamen, det har jeg rigtigt. Men det havde du ikke lige tænkt over, eller? Nej, det havde jeg faktisk ikke lige tænkt over. Nej, det kunne faktisk være... Altså, jeg har også lavet en del på min YouTube-kanal. Det kunne være, at jeg skulle lave en, der hedder... Sådan sparer du 27.000 kroner om måneden på champagne. Og sådan får du råd til at investere i aktier. Så kunne det være, at jeg skulle begynde at se min egen video i det hele taget. Ja. Det kunne være, der var noget at lære. Og ellers så var du bare over for min kanal, når du er færdig. Det skal jeg helt sikkert. Der er jo masser af sparetips. Altså, det er jo...
hvad, det er jo både sparetips, det er jo aktier, det er investeringer, det er jo alt, der er på vores kanaler. Ja. Vil du ikke sige det? Det vil jeg sige, i hvert fald alt, hvad der har med penge og livet at gøre. Ja. Livet er meget. Livet det er rigtig meget, det er faktisk det hele. Ja. Så hvis man gerne vil lære at spare penge, tjene flere penge, investere i aktier, drikke mindre champagne, ja, så kan man jo tjekke både økonomichefen og dagens pengetipsud på YouTube, og eventuelt tryk på den der subscribe og klokken, så man sørger for ikke at gå glip af fremtidige videoer. Så nu tror jeg, at jeg vil tage de her penge og bruge dem til noget mere fornuftigt end champagne. Suppe. Du kan få meget for 27.000. Jeg har allerede suppe. Jeg har nok. Nej, det er rigtigt. Ja. Jeg tror, jeg vil købe nogle aktier, fordi jeg har hørt, at aktiemarkedet de faldet. Det er rigtigt. Det er det. Der har faktisk været en... et godt lille fald her på det seneste. Det har der, og det er jo en god opkøbsmulighed. Mm. Men jeg tror bare, det har vi jo alle sammen mange flere videoer om, så det er bare at hoppe videre til næste video, hvis du er interesseret for aktiemarkedet og pengetips. Hvordan er det? Vi ses på internettet og dagens pengetips. Det er fedt. Det er altså lidt underligt. Jeg har lige været hjemme ved Daniels pengetips på besøg i hans hus, og jeg tror simpelthen, det er det mest underlige besøg, jeg nogensinde har været på. Vi havde aftalt at lave en rigtig fed video omkring økonomi, aktier og investering. Og da jeg ankommer til huset, så ser det hele jo også bare helt normalt ud. Så jeg banker på. Da han så åbner døren, der kan jeg se, at han har et kæmpe smil på læben. Hej økonomichef. Kom indenfor. Jamen tak. Mange tak. Som der skal til at ske et eller andet stort. Og der tænker jeg bare, åh nej. Der er et eller andet galt her.